Velkommen til Kunstkalenderen. Det er sidste afsnit, og vi skal forholde os til, hvad handlede det hele om? Var det spørgsmål om linjer, om lyset, om farverne, eller ikke så mange farver? Og hvordan i alverden kan det være, at han er så populær i dag? Han står nærmest som et kunstnerisk fyrtårn selv på tågede dage. Hvad handlede det hele om? Spørger man Hammershøi selv, og det er da et meget godt sted at starte, han har sådan set puttet ord på, så siger han, det der får mig til at vælge et motiv, er lige så meget linjerne i det. Det jeg vil kalde den arkitektoniske holdning i billedet. Og så lyset naturligvis. Det er naturligvis også meget at sige, men linjerne, det er næsten det, jeg holder mest af. I Strandgade 30, vores maleri kommer fra, der arbejder han jo i den grad med linjer, med brud og vinduerne, med lyset, og det her bliver jo taget ud af sin sammenhæng, jo, det er bare en detalje, jo et værk, der peger frem, og nogen vil jo så sige, at det er jo sådan helt mondriansk. Alfred Bramsen, som jo dannede makkerpar i mange år med Hammershøi. Han tog sig ligesom af det udadvendte og var en dygtig sælger for Hammershøi. Har jo puttet ord på, hvordan Hammershøi var. Han siger, i hans eget liv var solskinnet ikke overvældende. Han var og blev en ensom mand. Han holdt meget af børn, selvom han ingen havde. Og ensomheden understregedes yderligere ved, at han levede i de fra billederne kendte, store og ret sparsomt møblerede rum, som han foretrak. Ja, altså, han indikerer i hvert fald, at han var noget ensom. Hvis det er noget, man kan læse ud af billederne, så ville det ifølge Alfred Bramsen jo ikke være helt forkert. Hvad er god kunst? I Hammershøis tilfælde, hvor man siger, han skaber det åbne maleri, og hvis man giver sig ro, som Rilke siger, hvis man læser hans billeder langsomt, så vil man opdage, at der altid er nogle skævheder. Og som en klog har sagt engang, så er dissonans jo måske i virkeligheden sandheden bag harmoni. Jeg synes i hans værker, at ofte, når man anerkender, at det er et åbent maleri, som ikke peger hen på én betydning, så bliver det jo ligesom musik, og musik kan jo sige det, der ikke kan siges uden at sige det. Kigger vi på det her maleri, som jo også er malet i Strandgade 30, så er det jo betydningsløst og har masser af betydninger. Et godt eksempel, det er, at der ligger en violin på stolen, der er en cello. Vi ved, at han havde en god ven, der hed Fine Henrique, som var komponist. Men det kan også pege på, ikke at ting behøver at pege på noget i Hammershøis tilfælde, som er endegyldigt, som er et egentligt facit. Det kan pege på nogle betydninger, som det får for os. Men det, at der ligger en violin og en cello, kan jo også pege hen på, at han havde en nær tilknytning til Bramsens børn, nemlig Karen og Henry Bramsen, som spillede henholdsvis violin og cello. På spørgsmålet, hvad handlede det om, det kan måske sådan set være fuldstændig irrelevant. Hvad handler det om, kan måske være mere aktuelt. Og for mig at se, grunden til, at Hammershøi er lyslevende nu, er jo fordi han skaber det her åbne maleri. At vi har muligheden for at være i det, at vi kan læse betydninger ind. Og for mig at se, umiddelbart kan man sige, at Hammershøis værker, det er en stemning. Nej, men hvis man stopper op og graver ned i den, så er der så meget mere. Jeg har lige en anbefaling på falderæbet. Kast dig ud i det. Gå på opdagelse i kunsten. Find mulige betydninger. Find spørgsmål. Prøv at komme bagom, for der er altid noget. Der er aldrig ingenting.